kører med en kort hals og en låst ryg. Det er uanset hvor mye vi driver, det hjælper ikke en kæft fart. For hesten låser sig næsten mere og mere vi driver på den så. Hvis han løser han igennem her, så kommer det igennem kroppen. Det der, det var bra. Og sæt den lidt i sammen. Og jobber lidt der, ikke også? Og sætter den lidt i sammen der, Annelise. Lidt i sammen. Det sådan. Det var godt. Og jobber lidt igen. Ja, og sætter den lidt i sammen. Og de der biber lidt, det er lidt for voldsomt. Det der vil ride lidt væk fra dens balance. Og det der vil ride lidt væk fra dens bakfejl. Hop de to igen her. Det var bra. Godt. Sæt lidt igennem foran, den løsner lidt og bliver sin der kigger lidt. Ja, og en gang til de to her. Lidt igennem, også lidt over i højre side, ikke? Også når du vender derovre, så lidt. Ja, så lidt gennemslagsøjler, lidt igennem i højre side, så ikke bliver stærke indvendigt. Lige der. Ja, rigtigt. Bedre.